skulle IKEA, og det var vild IKEA, men vi tog til IKEA alle fire. For vi skulle have et møbel, kvaliteten skulle i top. De sagde det var så enkelt at sætte op. På vejen hjem i bilen, forventningen lidt tom. For nu skal vi hjem og sætte møblet op. Og hvad skal man så bruge? Jo, her skal sidde en skrue. Jeg sidder her med 2, men mangler 5. Og her skal sidde en skuffe, men der mangler et beslag. Jeg tror, jeg har en temmelig dårlig dag. Så nu er den i vinkel, måske en smule spinkel, men pyt med det, der mangler ikke noget. For hvis man tager det roligt og så følger instruktion, så ender det som regel med perfektion. Tag ro